så burde sikkerhedskameraet være klar. Nu kan jeg ikke, om du er den rigtige. Kom se, det er den rigtige, for man kan se skeletterne og sådan noget. Og jeg ved, Fordi vi er oppe på den her arena. Jo, men du, du får ekstremt smerte ind i dig. Du skulle være mener, du aldrig vil huske før. Men bare Rune, jeg gør det ikke for at skade dig. I'm only here to stage! Skate! Og sådan her, så er det sidste stadie. Tag hans trølse og knæk den over. Ej, den er ikke knæk. Nu, kan du huske noget nu? Prøver du lige at knække min trølse? Nej, nej, fordi, nej, det var ikke det, jeg ville. Er du forskifteren? Nej! Nej, men... Jeg skal ikke forskrive min skifteren. Er du forskifteren? Nej, den ikke. Nej, jeg ikke. Lover du? Min yndlingsmad er makrel, og vi har lavet en masse legesyge sammen, og vi har lige lavet en... Ja, det sagde han også. Du hedder Markus... Markus Jægaard Møller. Var det rigtigt? Hvad så? Min navn er Christian Tobias Finding, går på Årdagens privatskole, hvor på... Ja, ja, det er fint. Stoppet med at gå på pot siden jeg var. Okay, Markus, den her specialse er, jeg lærer. Hvis du vil give din modstand ekstremt smerte, så bare sige... Så skal man bare lave saltobesøg. Nej, nej, du skal bare være særlig. Det er meget vigtigt, den her saltobesøg. Okay? Ja. Det er faktisk, jeg har lavet en bedre form end en knæsaltob. Jo, men jeg skal den. Og så kan man sige knæsaltob. Jo, men jeg skal bare sige knæsaltob. Okay. Okay. Næste er den to. Ah, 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 ikke så smerte. Stop smerte. Sådan der. Ah, jeg prøvede min egen dolorsværelse på mig selv. Stop. Jeg har stoppet din smerte. Den er alt for kramfuld, Jan.
Nå. Det er selvfølgelig en masse. Hun har en tryllestav. Stop smerte. Må jeg lige min tryllestav? Nej, hvis du rører ved den, får du det. Nej. Kan du lave en besværgelse, så jeg får den? Jeg har lavet min egen besværgelse. Magnificence! Det er termin og lave den. Magnificence! Sæt den på dig selv. Magnificence, sang jeg. Nu kan du holde din egen. Men Markus? Du stoppede min, så fik den til sidst. Hvad lige? Hvad selv? Markus! Nej, Markus! Vent, er du forskiftsang? Venni. Er du forskiftsang? Venni, kan formskiften også være et spøgelse, så han kan gå ind i kroppen? Hvis du siger, at det er Venio, så dør jeg. Ikke sig noget. Ikke rotter. Du kan ikke få mig til at blive. Du er lås! Nå, synes du det er sjovt? Inden jeg dør. Den tager vi ikke med. Så skal jeg lige. Knækket? Ja, du stopper bare video. Knækket den? Ja. Gjorde den? Ja. Ja, den har bare fået sig en lille en i her. Okay, det går ikke så meget. Vi skal bare ikke tage fat i den her. Nej. Kan vi ikke sige, at man må ikke røre hinanden? Det gør man heller ikke. Man må kun gøre sådan her, hvis det nu er. Ja. Eller sådan lige røre. Man må ikke stikke ned sådan der, som du gør nogle gange. Nej, undskyld. Ja, det er fint. Den her klipper vi bare ud. Men er du formskifteren? Du formskifteren? Jo, jeg var formskifteren der. Lige op. For så kommer jeg op, og så bliver jeg sige. Så lægger du i din egen smerte. Stop smerte. Hvad skete der? Hvad jeg mærkede ikke, at det sugede min krop, og så faldt jeg sammen. Din tryllestav er knækket. Den er da ikke knækket. Nej, den har fået et rift, og det kan jo enten være godt, end at udføre dårlige ting for dig. Der er noget, vi skal snakke Markus? Om. Markus! Det skal vi sætte på sikkerhedsvideoen, så vi altid kan huske det her. Så det, vi har fundet ud af, er at forskiftsangeren kan have sin sjæl ind i en. Og ved du, hvad jeg gjorde, lige inden jeg døde? Eller lige inden jeg faldt frem? Nej. Jeg så ham om bag det hjørne. Lige der. Og så fløj der et eller andet ud af ham. Han stod med åben mund, fløj et eller andet ud af hans mund. Og så faldt jeg sammen. Det lyder som øjengardister. Hvad skete der for dig? Altså for mig, det er bare besat. Da jeg vågnede, så stod du bare med fuld smerte. Men din dolorus. Nå, det var fordi han, han begyndte at bruge en besværgelse, så jeg fik ekstremt smerte. Hvad sagde han? Hvad gjorde han? Hvad sagde han? Han brugte en besværgelse mod mig, som jeg ikke kan huske. Jeg kan ikke huske så meget af det, fordi... Jeg tror, du ville have været død, hvis det ikke var fordi, at det var min tryllestav, han brugte. Kom lige op. Vælg lige, kom. Vi skal vise det til hinanden. Vælg lige, han kan ikke være inde i dig. Fordi jeg har fundet en besværgelse, så han ikke kan komme ind i os mere. Men, tryllestaven, jeg elsker den her tryllestav. Jeg tror, den har gjort gode ting. Men for den her har ærligt kommet på. Men hvad hvis han lige pludselig kommer ind i mig helt usynligt, hvis han også skal vide... Jeg skal destruere dig! Stop, skal! Jeg skal nok destruere dig. Forsvind! Hvad skete der lige? Christian? Surf life for life! Sådan der. Nu kan jeg ikke komme ind i dig. Sig det på mig. I'm only here to skate. Christian. Du, jeg bliver så bange. Christian. Nu kan jeg lige vise dig. Nu tror jeg, du har fanget mig. Skjold ud! Men jeg er stadig en del inde i en sjæl. Så hvis han bliver sådan, er det mig, der er stadig har fanget dig. Forsvind! Jeg er stadig fanget dig. Og hvad der kan sådan er, nu fik jeg ham væk. Han er inde i mig, men jeg kan godt modstå ham lidt endnu. Jeg kan godt. Giv mig din tryllestav. Jeg skal være sikker. Han kan ikke komme ind i mig. Han er fanget inde i mig, så ja. Så derfor bliver jeg nødt til at være fanget herinde.
indtil jeg har fået ham helt ud og hen al den smerte. 37 slag. Og han er halvt mere ude, så han ikke kan komme op. Jamen, og bruge din tryllestav. Han kan kun komme op med beskeder. Ja. Forsvind! Hvad var der, Kedabber? Christian, tag den tryllestav. Hurtigt. Lige med der ham, der kommer frem i dig. Så tag den tryllestav. Tag den. Sådan der. Nu kan han ikke komme frem og gøre noget. Du kan komme ned nu. Han kan kun komme frem med beskeder, så du kan falde sammen. Markus? Jeg ved, at du ikke kan blive til det nu. Ja, jeg kan ikke blive til ham, men han kan kun til meddelingen, så jeg ved det nu. Men Markus, jeg har det så dårligt. Må jeg godt lige få et kram? Nej. Jo, bare lige et kram. Nej. Han kan jo kun til meddelingen, Markus. Ja, men han kan godt. Hvis du rører mig, så kommer han fuldt ud i mig. Ikke rør mig de næste 24 timer. Den her stav kan gøre. Okay, rør mig, og så rør jeg efter dig. Fordi så kan vi ikke tåle hinanden. Og så rør dig selv. Så nu kan, har du den samme som mig, men ja, du har men ikke... Skjold, jeg tør ikke. Okay. Om den ikke skulle virke. Om 24 timer er han slet ikke inde i dig. Om 24 timer. Vi, lad os gå ind. Du bliver nødt til at sove i det her bur. Okay. Det er ved at blive aften. Sov godt. Han kan heldigvis ikke modstå ud af den der. Du tror nok, du har fået mig ind. Men jeg mener det. Er det hvad, der knapper? Det her kan tåle dine besværgelser, unge mand. Jeg er her. Se, hvad der sker. Ah, manden der, han er virkelig sær. Hvis jeg er død nu, så vis det her til alle ministeriets partier. Og lad dem komme.